Der er fuld fart på entreprenørvirksomheden Torben Clausen A/S. Der er alsidighed ud over det sædvanlige i de opgaver, der med omhu og præcision bliver udført. Der bliver ikke gået på kompromis med kvaliteten, og netop derfor vender kunderne gang på gang tilbage. De ved, at de får et stykke kvalitetsarbejde og en seriøs behandling. Til forskellige opgaver kræves der mange specialmaskiner og dertil hørende værktøjer. Alt dette råder Torben Clausen A/S over, og derfor kan kunden trygt henvende sig vedrørende opgaver, der kræver erfaring og kompetence. Virksomheden har eget moderne værksted, hvor den største del af påkrævede reparationer udføres. Med egen servicevogn kan dyre driftsstop minimeres. Dette er en stor fordel for vores kunder. En 3-i-1 løsning leveres til vejrenovationsopgaver. Med en sparsommelig vejrenovationsmaskine kræves der kun i begrænset omfang nyt materiale. Den genbruger materialer fra vejen og fylder huller med overskudsfyld fra andre dele af vejen. Resultatet bliver en helt jævn grusvej, fri for vandhuller og ujævnheder. Virksomhedens vigtigste ressource er og bliver den dygtige, engagerede og stabile medarbejderstab. Den spiller en central rolle for virksomhedens succes og udvikling. Torben Clausen A/S, entreprenør med mange specialer.